afdeling for elektroniske og fysiske ressourcer. Og hvad betyder det? Det betyder, at vi, den del jeg sidder med, er bestilling af bøger og modtagelse af bøger og katalogisering af bøger. Det er det, vi laver i procesgruppen. Det er altså fra fagreferenterne at finde ud af, hvilke bøger vi vil have i samlingen. Så bliver de bestilt, vi modtager dem, så for at de er klar til at komme ud i samlingen. Så der har vi så én bøger, som vi sætter og satser på. Hvis man kan sige, at om 5 års tid, så vil de elektroniske bøger, det kan en markant større del af markedet, end vi har nu. Og vi er også kun lige i starten af det, men jeg finder ud af, hvad man får for pengene, hvad man køber osv. Men det er også noget, vi er i gang med at undersøge nu. Og vi skal til at have e-bøger. Vi har også e-bøger allerede. Jeg ved, det er rigtig lang tid siden, hvis du nu skulle prøve at huske tilbage. Hvad var det så egentlig, der fik dig til at vælge at læse på Danmarks Bibliotekskole? Det var alle de muligheder, som det er i uddannelsen. Altså, når man ser på, hvad folk der arbejder med, når de er færdige, så der var rigtig mange forskellige ting. Ja, rigtig mange muligheder. Og tænkte du på det allerede dengang? Ja, det var der. Ja. Ja, altså, jeg kendte godt til uddannelsen i forvejen, da jeg søgte ind. Og det var, altså, det var det, der gjorde det. Det var ikke... Jeg tror aldrig, jeg har haft noget ønske om at være folkebibliotekar. Det var bare... Altså, der var rigtig mange muligheder. Og det føler jeg stadigvæk, der er. Altså, nu sidder jeg og arbejder med de her ting, men med et par år kunne jeg sagtens forestille mig at arbejde med noget helt andet. Så jeg vil sige, det var de mange muligheder, der er, som ligger i uddannelsen. Ved biblioteket her, selvom du ikke lige har arbejdet i udlånet, så kommer du her jo og mærker stemningen. Altså, jeg har vagt der både i udlånet og informationskranken. Ja. Vi har alle sammen vagter. Ja. Og vi har jo en filial over i Dalgas Have også, hvor jeg også har vagter. Og jeg vil sige, at en af de ting, som er kendetegnet ved det her bibliotek, er, at der er så mange folk, der bruger det. Altså, der er rigtig mange mennesker, der bruger biblioteket. Rigtig mange af dem er så også selvhjælpende, så de kommer ikke at spørge. Det er ikke, altså, de er så ikke i kø for at spørge. Ikke sådan en ganske almindelig hverdag. Det vil det være i perioder, selvfølgelig. En af de ting, som gjorde, at jeg søgte den faste stilling. Fordi jeg var jo i et vikariat, og jeg søgte stillingen, den blev slået op. Det er, at der er folk er villige til at prøve nye ting af. Der er rigtig mange nye mennesker, hvilket giver nogle muligheder. Og selvfølgelig nogle udfordringer. Men man har mulighed for at sætte sit præg på sin arbejdsplads. Det er flinke mennesker. Hvis ikke det var det, havde jeg heller ikke haft lyst til at arbejde her. Det betyder ret meget, om man kan omgås de mennesker, som man arbejder sammen med. Hvad er din jobtitel egentlig? Informationsspecialist.